Lækker soft, guys. Hvad for lyser filmapparatet? Er vi på? Goddag, mine damer og herrer. Ja, jeg er som bekendt Asbjørn, som I så mig sidste uge. Og jeg skal vise jer, hvordan man kommer ind i til. Det kan jo godt være lidt svært. Først det vigtigste er, at man skal finde lynlåsen. Ja. Det kan selvfølgelig være lidt svært, men man må jo godt vaske, som man siger. Måske skulle vi kigge om i den bagerste port. Her er den. Så er det jo med at finde ud af, hvor. Ja, det kan jo selvfølgelig godt være lidt svært. Måske de her to. Ja, det var det da. Sådan. Det er jo sådan bekendt. Ja, sådan. Så skal man jo også lære at lyne den, og det kan jo også være lidt besværligt. Man må næsten ned og sidde, for at det kan lykkes. Sådan. Det kan være lidt svært, men det er som det er. Ja. Mine damer og herrer, lynlåsen sidder vist fast, jeg tror. Nå. Det kan jo godt være lidt besværligt, men man må gøre sit bedste. Mor! Jeg sidder fast! Det er en god video, det her, Asbjørn. Nu er den sjov. Er vi så færdige nu? Nå. Farmand! Mor, jeg sidder så fast! Mor! Du er ikke min mor, jeg synes med det. Tak, Magnus. Det var virkelig en stor hjælp. Og det er rigtig behageligt derinde. Har du ikke lyst til at komme ind og kigge? Okay. Nu sidder du der også. Så vil jeg tage mig en lur. Det er lækkert. Så god så. Vågn op! Vågn op! Vågn op! Vågn så! Hvad laver du, Asbjørn? Jeg får dig vækket! Filminstruktør! Skal du sige noget grimt til mig? Nu kommer jeg ud og henter dig. Det kan jo godt komme. Jeg luskede knuden i går. Jeg bandt en knude. Tag den! Du sidder fast. Okay, det var jo bare for sjov, ikke også? Nu skal jeg lige hente min softis. Hvem har du
spiste min soft ice. Det var julemanden. Ja, julemanden spiser ikke soft ice. Okay, det var mig, man kunne spise